Det, der inspirerede mig til den her kollektion, var en rejse, jeg var på til Italien med min datter. Ned til vestkysten i Italien, ned til et område, der hedder Cinque Terre. Følelse af sommer og easy living. Det der med at rejse og være explorer, det her mere sådan casual tøj, hvor man kan bevæge sig frit i, som også har noget praktikalitet og noget funktionalitet. Strandlivet, badelivet er ligesom sådan grundtonen. Den skulle jeg på en eller anden måde få transformeret ind i kollektionen. Så det var blandt andet ved farvevalget. Så der har jeg kigget på nogle af de billeder, jeg havde dernede fra. Se på de her stribede parasoller og på havet. Terracotta-farverne på murene dernede. Det er sjovt, hver gang man har lavet en ny kollektion. Fordi så synes man altid, nu er den der virkelig. Det her det er bare den bedste kollektion. Og sådan har jeg det helt klart også med den her kollektion.